Okay, hej alle sammen, og velkommen til den her video det er ikke rigtig en video, men det er bare sådan et shout-out til min nye kanal. Jeg er sammen med mine venner, og hvis I ikke ved, hvad min ven er, så hedder han det Knups på YouTube. Og jeg synes, I skal gå ind og tjekke ham ud, men vi har lavet en kanal sammen, der hedder Bananaklanen. Og der er ikke så mange inde på den, der er 2 abonnenter, og der er ikke rigtig nogen video, men hvis I vil hoppe ind og abonnere til den, så kan I være, at I bliver medlem af Bananaklanen. Det skulle I gerne. Og så laver vi VR-video, vi laver videoer som en banan, vi kan lave Minecraft-video, vi kan lave Roblox-video, vi kan lave mange videoer sammen. En kanal, vi har sammen, der kommer nok ikke så mange videoer op, sådan, fordi vi er hver for sig, eller kommer der nok mest VR-video eller Minecraft-video eller sådan noget. Hvis vi lige bliver enige om, hvad vi skal spille og sådan noget. Så det var bare alt for den her. Der skulle gerne poppe noget op her et eller andet sted på kameraet, hvor der er Bananaklanen og så min egen og så en video. Det var bare alt for den her slags videoagtige. Og så bare gerne sige hej til jer efter så lang tid. Undskyld, der ikke har været så mange videoer. Lige nu prøver jeg faktisk at lægge en Gorilla Tag video op, jeg har lavet. Men det var bare alt for den her. Vi ses i næste video. Hej!